når der går ged i den, om gederams og gedehams. Her i slutningen af august ser vi både gedehams og gederams, og det kan give anledning til at kigge lidt nærmere på disse to fænomener. Navnet gedehams skyldes, at antennerne på insektet kan minde om gedebukkehorn. Og planten gederams kaldes sådan, fordi man kan tage et blad fra planten og spænde den ud mellem sine hænder, og ved at puste kan man frembringe en lyd, der kan minde om en geds brægen. Der findes 7 forskellige typer af gedehamse, og der findes mange typer af vipse. Gedehamse er altså vipse, men det er ikke alle vipse, der er gedehamse. Gedehamsene kan man kende på, at de folder deres vinger på langs, så man rigtig kan se den farlige gule afmærkning. I modsætning til vipse, der ikke folder vingerne, men tager dem om på ryggen ligesom bien, og derved kan komme til at dække for rygmærkerne. Der findes som sagt 7 forskellige gedehamse, og den mindste er den lille gedehams Vespula gynomerus. Gynomerus hentyder til, at hun passer sine egne unger, at det ikke som hos de sociale insekter, f.eks. honningbien, er store søstre, der passer de små. Det er en solitær gedehams, i modsætning til de sociale gedehamse, der lever i større familier. Dronningen finder ynglestedet, indsamler føde til afkommet, lægger sine æg. Det er kun hende, der arbejder for familien, og hun gør alle arbejdsopgaverne. Den almindelige gedehams, Vespula vulgaris, er ikke spor vulgær, men vulgaris betyder almindelig. Det er den, der irriterer os, når vi har frokost på terrassen i august måned. Man kan kende den ved ankertegningen, som sidder mellem øjnene. Så husk lige at tjekke, om det er en Vespula vulgaris, inden du dasker til den næste gang. Nu kan det jo godt være, at du sidder og synes, at gedehamsens navn, Vespula vulgaris, minder om noget, du kender andetsteds fra. Og rigtigt, det er jo en Vespa-scooter, som fik sit navn, fordi den var lille og hurtig, og lød som en gal gedehams. Den tyske gedehams, Vespula germanica, har det specielle kendetegn, at den har 3 sorte prikker mellem øjnene. Her er den saksiske gedehams, Dolico Vespula saxonica, med det specielle zigzag lyntegn mellem øjnene. Og den røde gedehams, Vespula rufa, som i stedet for gule striber har et rødt bånd på maven. Og her er den store gedehams, Vespa crabro, som kan blive 4-5 cm lang. Og den lyder imponerende, når den flyver rundt i jagt efter andre insekter til foder for sine larver. Heldigvis er den store gedehams ikke så aggressiv som den almindelige gedehams. Men bliver man stukket af den, gør det mere ondt end efter et almindeligt vipsestik, fordi dens gift indeholder flere smerteprovokerende stoffer. Men giften er egentlig mindre farlig end giften fra den almindelige gedehams. Her ses størrelsesforholdet mellem den store gedehams og den almindelige gedehams. Et gedehamseår begynder med, at en dronning vågner op af sin vinterdvale. Hun har måske ligget beskyttet under noget bark, og så begynder hun at lede efter et sted og bygge et vipsebo. Når hun har fundet et passende sted, flyver hun ud og begynder at knave i noget træ. Hun blander træmassen med spyt og former det til en slags papir, som hun bygger vipseboet af. Når vipseboet har nået en vis størrelse, bygger hun en vandret etage inden i det, hvor hun laver celler, der vender lodret nedad, og her lægger hun sine æg.
Hun fodrer larverne med lammede insekter, rester af døde dyr og nektar. Og når de nye vipser er kravlet ud, begynder de at hjælpe til med fodring af larverne. Og så kan dronningen koncentrere sig om æglægningen. Larverne belønner til gengæld vipsene med et sødt sekret fra nogle kirtler ved munden, labialkirtlerne. Og dette sekret er livsnødvendigt for vipsene. Når vipselarverne har nået fuld størrelse, lukker de deres celle af ved at spænde et silkelåg hen over åbningen. Silken udskilles af kirtler ved munden. Når de er færdigudviklet, bliver de silkelåget af og kommer frem. Gedehamsene har deres første afføring, når de forlader cellen som voksne. Så de forladte celler er sorte i bunden af denne merkonium. Dette er i modsætning til bierne. Her vokser bilarvens tarm og endetarm først sammen, når larven er færdig med at æde, og lige inden de begynder at spinde deres kokon. Det betyder, at afføringen kommer til at ligge uden for kokonen og dermed væk fra larven. Denne sorte merkonium kan tydeligt observeres under større vipsebo, som en sort, indtørret klat under vipseboet. Hen på sommeren begynder dronningen at lægge ubefrugtede æg, og de bliver ligesom hos bierne til hanner. Ligeledes sidst på sommeren er der nogle af hunvipsene, der udvikler sig til dronninger, der bliver parret af hanvipsene. Det er på dette tidspunkt, aktiviteten i vipseboet går ned, og der er ikke mange larver og foder mere. Og så bliver de sterile hunvipse restløse og begynder at blive nærgående og irriterende ved kaffebordet på terrassen. De nyparrede dronninger skal nu bare finde steder at overvintre. Det kunne for eksempel være under barken på et træ. Det er sådan en dronning, der er på fotoet. At det er en dronning kan ses ved, at det ser ud som om hun mangler sine vinger. For hun har foldet vingerne beskyttende om på undersiden af kroppen. Sådan gør kun dronninger. For at afrunde denne historie om gedehamsen, kan vi lige gøre os nogle betragtninger om begyndelsen og afslutningen. En gedehams har ikke den fine, effektive, lange tunge, som en bi har. Den har i stedet en lidt flad, bred, pladeagtig tunge. Og så afslutningen på en vips. Det er en brød. Men det er en glat brød, i modsætning til biens brød med savtakkede modhager. Det vil sige, at en vips, efter at have stukket, kan trække brøden til sig, og ikke selv dør efter at have stukket, og den kan stikke en gang til. Så kommer vi til den anden ged i august, planten gederams. Det er et mærkeligt navn. Ged, fordi man kan holde et smalt blad fra planten i hænderne og frembringe en brægende lyd ved at blæse på det. Og rams, det kommer fra tysk, ramsch, og betyder en bunke, dynge, en skraben sammen. Gederams er utrolig almindelig i alle nordiske lande. Hver plante indeholder 80.000 frø, og hvert frø har en uldtort festnet på sig, så vinden kan bære frøet over lange afstande. Det er en plante, der kræver meget kvælstof. Det vil sige, efter afbrænding vil der være meget kvælstof i jorden, og den kaldes derfor også krigsruinens blomst. Den blomstrer i juli og august måned. Det er en god pollenkilde, der giver 3 plusser ud af 3, og bierne, der besøger gederams, kommer hjem med grønlig blå pollenbukser. Det er ligeledes en god nektarkilde. Den producerer ca. 1 gram nektar per blomst. I 1790 opdagede Christian Conrad Sprinkel ved undersøgelser på netop gederams, at blomster, der blev bestykket af andre blomster fra samme slags, satte større frø og blev til sundere planter, end hvis de var blevet befrugtet ved selvbestøvning. Han kaldte det fremmed pollineringsprincippet. Gederamsen kan netop et trick for at undgå selvbestøvning, og blomsten gør det i den smukkeste harmoni med honningbien. Støvdrager og støvfang udvikler sig på forskellige tidspunkter. I begyndelsen er det støvbærerne, der stritter frem midt i blomsten, og på et senere tidspunkt bøjer støvbærerne ned, og støvfanget rejser sig og rager frem.
De øverste blomster stritter med støvdragerne, de nederste blomster stritter med støvfange. Og så kommer det smarte. Bierne begynder altid med at besøge gederamsen nedefra. Den får afleveret pollen fra fremmede blomster til støvfanget på de nederste blomster. Og så arbejder bierne sig opad i sin høstning af nektar. Og når den kommer højere op i blomsterne, får den pollen på sig fra støvdragerne, som den så afleverer, når den flyver til den næste blomst og begynder sin fouragering nedefra. En anden blomst, der blomstrer i august, er dueurt. I farve og blomst minder den meget om gederams, men har ikke gederamsens lange, tynde blade. Dueurt tilhører, ligesom gederams, natlysfamilien. Det er også en plante, der producerer meget pollen og nektar. Navnet dueurt er egentlig en fejl. Den hed oprindeligt dunurt, fordi frøet har en hvid frødun. Og når frøkapslen i august åbner sig, popper de små frø op, og man kan se, at de nærmest har en paraply af dun hæftet til sig. Der er ikke noget at sige til, at man tidligere har proppet disse dun i puder for at give fylde, og at blomsten kom til at kaldes dunurt. Men altså, en skrivefejl har gjort, at vi i dag benævner blomsten som dueurt, skønt det intet har med duer at gøre. August er ved at være slut. Geden snart barberet. Gedehamsene holder snart op med at plage mennesker og bier, og giver vores bier fred til at hente den sidste pollen og bære den sidste nektar ind. Begge dele vigtige, da det er i september, de fede vinterbier skal klækkes, der skal holde liv i bifamilien i 6 måneder, helt ind til april næste år. Sådan lyder det, når man blæser på et gederamseblad.